Hej så, og velkommen til Gæt en gåde på børnehaveklassen på YouTube. Den første gåde kommer her. Hvilket hus er det, man kan lukke op, men ikke bo i? Jeg kan give jer et lille hint, og det er, at det er noget, som I bruger i skolen hver dag. Skriv jeres svar inde på vores Facebook-gruppe, og så ser vi, hvor mange, der kunne klare den gåde. God fornøjelse af jer!